Den kommende uge går vi ind i en uge, hvor der faktisk ikke sker ret meget. Der er et par tal ude i Tyskland i dag og i morgen, altså mandag og tirsdag. Og så er der et enkelt tal ude på fredag fra USA. Industriproduktion ud af Tyskland her mandag og tirsdag. Lidt kinesisk tal i øvrigt på import og eksport onsdag. Det kan jo godt være interessant, når vi med alt det her tarif og modtarif og gengældelse og alt det her, der kører mellem USA og primært Kina lige pt. Og så har vi nogle inflationsdata ud af USA på fredag, som er sådan semi-vigtige, også fordi at der kommer faktisk nogle andre inflationstal, som er mere interessante på et andet tidspunkt i løbet af ugen. Det ændrer ikke på, at inflationen i USA forventes at stige til omkring 3%, så lidt inflation er der i verden, og også i den udviklede del af verden. I Europa ligger den lige omkring 2, i USA lige omkring 3, så lidt inflation er der kommet tilbage i systemet. Når det gælder industriproduktionen i Tyskland og ordrene, så har vi fået nogle lidt skidt ordre ud her fra mandag morgen. Et fald på 4% på måned til måned. Det lyder værre, end det er, tror jeg, fordi det faktisk dækker over, at vi havde nogle store stigninger i de foregående måneder. Men alligevel en tysk industri, som bøjer en lille smule af oven på alt det her med tariffer osv. Det kommer ellers oven på en uge, hvor der skete jo rigtig, rigtig meget. Mange centralbankmøder, som egentlig var nogenlunde som forventet med nogle små twists. Vi fik nogle data ud på den europæiske vækst, som var lidt svagere end forventet. Det var lidt forventet, at vi ville få sværere vækst her i anden kvartal. Men jeg tror nok, at der kun var en stigning på 0,3, kan man vist godt sige, var lidt en overraskelse for de fleste. Vi tror på en stabilisering af den europæiske vækst hen over anden halvår i år, medmindre der kommer et eller andet stor bump på vejen fra noget tariffer og et eller andet Donald Trump, han hiver op af posen. Ellers så tror vi faktisk på en stabilisering af væksten fra eurozonen i løbet af anden halvår.